der. Så som om han smed en bombe der. Så kigger vi på jorden, så ser vi, vi kigger på det rigtige sted. Kigger jeg på det rigtige sted? Der. Der kommer den. Okay. Godt så. Det tager lang tid. Wow. Shift. Okay, that was impressive. Wow. Men der var ikke noget nødvendigvis, der var ikke noget damage, nej. Så 1 kilometer er nok afstand til at ikke at tage skade, men det var definitivt voldsomt. Hold da op. Okay, det er dejligt tæt på. Er der nogen? Oh crap, den er der. Shit, jeg kan se den. Holy shit. This is gonna be exciting. Wow. Okay, that was nifty. Nice. Det er altså en ualmindelig cool effekt, jeg har fået lavet der. Det er jeg nødt til at sige. Tak skal du ellers lige have. Jeg ved ikke, hvor langt den faldt fra. Den så ikke ud til at falde. Okay, vi gør det lige igen. Bombs away! Ja, den ser ud til at falde jævnt tæt på, hvor jeg er. Gud ved, om jeg overlever. Det klarer jeg nok ikke, det der. Ups! Alrighty then.